de måske ikke bor lidt i deres eget land. Altså, ja. Det her tilhørsforhold. Ja. Der kan være mange grunde til at folk er utrygge. Ja. Byrådsmedlem Hussein Amandi og Ramazan Søjdan bekræfter, at der også er beboere med anden etnisk. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube, bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Men jeg ved godt, men jeg vil ikke sige. Hvorfor vil du ikke sige det? Er du også bange? Nej, nej, overhovedet. Jeg er aldrig bange. Hvorfor vil du så ikke sige, hvorfor du tror? Det er ikke andres problem, det er derfor. Fordi alle kender alle. Og nogen af dem ønsker ikke at være en del af en konflikt. De er bange til at sige deres mening. Ja. Tror jeg. De siger, at han siger rigtigt, der foregår her, ikke? Så naboens ord. Ja. Trækker ikke på det. Han fik ikke lavet en bøft. Ja. Mille det går rigtig forkert for jer. Jeg vil have, at der skal være fokus på, at vi skal passe på vores demokrati, vi skal altså være her. Og det er ikke okay at misbruge tingene, og man skal ikke tro til tavshed. Det skal man nemlig ikke. Vi bor i Danmark. Ja. Klagebrevet for Boligforeningen 3B og Fredensborg Kommune til at blande sig. Sådan der. Altså, det er jo sådan, at det er kommunen, der har tilsynsmyndigheden med det, der sker i boligforeningen. Ja. Det er også, der er tilsynsmyndighed. Så alene den grund har vi jo en rolle i forhold til det. Ja. Men jeg synes også, vi har en rolle som byråd, når vi oplever, at det knaser lidt med demokratiet. I efteråret 2013 indgår Fredensborg Kommune en aftale med Boligforeningen 3B om at gennemføre et skærpet tilsyn med afdelingsbestyrelsen og være i dialog. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film, så vil jeg blive rigtig glad. Så det må I endelig huske at gøre. For der vil jeg mindeligt blive rigtig meget glad. Og bare så du ved, Louis, har jeg fundet mit digitalkamera. Det lå herhjemme. Så du kommer bare i morgen, når du engang står op. På det seneste afdelingsmøde bliver der nedsat et koordinationsudvalg. Så nu ved du også det. Klubberne blandt andet skal fordele klubben. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så I må endelig være søde til at like alle mine film ude på YouTube.